Det, der engagerer mig i min forskning, er den ufattelige mængde af informationer, der ligger i menneskeceller, i deres gener og proteiner. Informationer, som vi kan udnytte til at bestemme sygdomme, klassificere dem og bestemme behandlingen. Mit navn er Mogens Wiberg. Jeg er professor ved Patologisk Institut, Aalborg Universitetshospital og det Sundhedsvidenskabelige Fakultet. Gennem århundreder har man baseret den lægevidenskabelige forskning og udvikling på obduktioner, men inden for de senere årtier har man i tiltagende omfang kunnet udtage vævsprøver og celleprøver fra levende patienter med henblik på at stille en korrekt diagnose. Endnu nyere er det, at man også kan fastlægge en række informationer omkring cellernes gener og deres proteiner, for på den måde bedre at kunne bestemme sygdommene og deres behandling. Min forskning er i høj grad baseret på netop udforskning af disse proteiner. Gennem vores arbejde med at identificere gener og proteiner i cellerne, har vi fået stort kendskab til, hvilke metoder der er de rigtige og hvilke der fungerer mindre hensigtsmæssigt. Vi har i den sammenhæng engageret et stort antal laboratorier verden over for at få lavet ensartede standarder for, hvordan vi kan bestemme proteinindholdet i cellerne og derved sikre den bedst mulige kræftbehandling.